Hallo. Sig det igen. Hvad skal jeg sige? Ja, det er det. Nå, okay. Hvis min kæreste, hun nogensinde sagde noget lort, så ville jeg da gå hen og give hende den største dumflade i hele verden og skille noget at drikke. Hvorefter jeg ville tage en lygtepæl og bore den på tværs op i røven på hende. Hvem kunne den kæreste være? Jamen, altså, min kæreste, hun er sgu noget af en fispætter. Fispætter. Ej, det vil jeg ikke lige Er kalde hun det. god? Til hvad? Det hele? Det hele. Måske specielle. Det er måske kroppen. Den er sgu noget for sig selv, du. Den er vandskabt. Det var sgu for sjov, det der. Det var sgu for sjov. Ej, den er sgu dejlig nok. Der du ikke kan få, han hedder, hvad det er. Ej, den er fandme dejlig. Jeg har sgu aldrig haft bedre... Ja, fjappe, eller hvad man kan så kalde det. Ej, det er en joke. Det er en joke. Louise, hun er sgu en dejlig pige. Mener du det? Ja, det gør jeg sgu. Nu vil du gerne give hende en flad. Hun vil sgu lade lort. Jeg giver en flad og en flad. Jeg vil da gå hen, og så vil jeg give hende et venskabeligt klap lige på sin nipple. Og så vil jeg gøre sådan her et smølfespark. Og begynde at tude. Og det vil jeg gerne høre. Så. Nikolaj hopper op og ned og lyder dyd. Helt fortrydet, når han drikker som at spy. Så bliver han rigtig fuld. Jeg elsker Nikolaj. Du skal lige have nogle moves. Kan du have lidt moves? Jeg synes. Okay. Den er sang, nu vil jeg gerne delegere til Nikolaj Våge Elleby. Jeg skal gå i detaljer og det hele. Og den handler om mit forhold til Nikolaj. Nikolaj er et fucking big hoved. Eller, der er klaver sgu. Okay, det var showet for jer.